Ej, mit hoved! Nej, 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 det går ud igennem hjelmen. Den beskytter ikke den hjelm, det er. Hvad? Det gør det ikke mig. Hvad fanden du? Er det kongen? Nej, det gør, nej, nej, Jonesy for satan da. Hold hovedet ind i hjelmen. Den rullet op og vi to. Det I skal vide, det er nu, vi havde kæmpe problemer med etteren. Det skyder jeg i linse, det her. Det, jeg har aldrig prøvet det, så jeg ved det ikke. Jeg har heller ikke prøvet det. Har I spillet Minecraft dropper? Nej. Okay, I har tabt. Okay, Bimsen, okay. Det er godt, okay, godt lavet, Bimsen. Okay. Der skal hobbits. Wait, okay, jeg tror også, man kan komme ned igennem det der. Kønne, vi er blevet snysken i harpsen. Yes. Men okay, man skal ikke ind i midten der. Nej, det er der, vi på den hårde måde. Og der er et launchpad lige nede. Åh, lo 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 lo. Nu kan jeg se, hvor jeg skal lande henne i det mindste. LOL! LOL! What? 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 Der kalder jeg Hex. Der vil jeg gerne lige have en dommer til at kigge på den der. Hvordan? Hvordan fuck går I ud der igen? Du skal tjene dine indre CSGO-kræfter. Åh, min øj. Ja, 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 ja. Ja, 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 altså, det... Jeg kan godt mærke, at jeg skulle måske øve mig lidt hjemmefra, men Minecraft-dropper. Min surfkraft, der i CSGO, der lige kommer til udtryk der. Hvordan overlevede du uden at lande på den der? Godt spørgsmål. Nej, det er jo kønne i hvert fald ikke. Nej, jeg kunne ikke lave en bimse. Bare land ned på os. Vi griber dig! Vi griber dig! Nej! Det er totalt meget meget i map her, kan jeg godt mærke. Altså, hvor du kom herned, så skulle du bare ramme Nordspadet. Eller også. Land ned på os! Ja, der overlevede bimse. Øj, der kommer Vimse. Åh, ja, der overlevede du før. Det var ikke igen. Jeg tænkte lige at skide. Og så kommer kønne, og så kommer kønne, og så kommer... Ja, jeg prøver at kønne. Hvordan kommer jeg så langt ind? Det forstår jeg ikke. Jeg går lige der, det er selvfølgelig level 1. Jeg struggler gevaldigt. Ja, ja, man skal bare lige have teknikken, kønne. Den er der nu. Den er der nu. Nej, det var den sgu ikke helt. Det er så iskud, du vælger en anden på, i stedet for at overspætte. Det er så uheldigt. Jeg ved ikke, jeg føler, det er nemmere at hoppe. Den er der der, den er der, den er der. Let's go, Kana. Hvad er det her så? Skal man hoppe på den? Det er sådan en pinball-ting, ja. Holy shit. Ja, lige må jeg grine den. Og de var også i det der, i dit creation map. Ja, præcis. Den, jeg fandt den, så tænkte jeg, Level 2. Level 2. Hvor? Okay, det ser allerede sværere udenfor. Åh, mine øjne. Oh my god, mine øjne. Oh lo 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 lo. Klarer den ikke først forsøg der. First try, mate. Kan vi kick ham der, han er irriterende. Ja, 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 ja. Nej! Nej, der går du simpelthen den forkerte vej rundt om. Jeg vidste ikke, hvad jeg gjorde. Men det så godt ud, lige indtil det ikke. Jeg holder efter kønne, det kom jeg meget længere på. Hvis vi rammer hinanden i luften, gør vi ikke? Ej, nej. Der er tæt på. Der er lige en launchpad, der ingen er overlever. Nej, nej, nej! Den er der, Isko, den er der! For helvede, Isko, der... Jeg hjælper dig lige, jeg sætter dit spray her. Jeg landte på den der platform, hvor den er. Du kan ikke se, marker på det i stedet. Det kan jeg også. Oop. Kan I se noget så? Nægt. Nægt. Ja, bimser den der. Nej! Hvordan fuck choker du den der, mate? Jeg har holdt dig af sne så meget, jeg kunne. Yeah, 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 yeah! Nej. Det værste er, hvis Saki også bare havde været med til at fuck den op, så havde det været okay. Åh, oh, kønne har den. Oi. Nej! Nope, kønne laver en isko. Det er også lige siden af den. Ja. Åh, den lavede jeg også. Det er bare sådan 20... Det er bare sådan... Bimse har den, den fucker han ikke op. Yes! Oh, men gør han... Åh! Åh, oj, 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 oj. Reddet. Landte han på launchpadet den her gang. Det er den launchbone. Wee! Yeesh. Det er svært, det der med... Oh! Den havde jeg ikke været tilfreds med, den der kunde. Nej, men jeg har en kliffe i munden, så jeg overlever nok. Skal du trøste, det spises? Mhm. Hvis det ikke rammer lortfattet nu, ikke? Så er det i hvert fald ikke vores skintningsskyld. Nej. I skulle have den, synes, ikke. Hvis vi lige om lidt har 20 FPS, så er det Bimses skyld. Det er faktisk Bimses gør det faktisk sværere for os. For satan, kunde. Ser du ikke vores pine, eller hvad? Hold den op! For helvede der, Bimse! Ja, jeg har den, jeg har den, jeg har den! Okay, okay. Den gang gør jeg den dag. Nej, den tager du. Så din tur, din tur. Nej, hvad? Jeg har den! Jeg fik den! Fuck it safe! Fucking choke! Okay, jeg er elendig til det her. Nej, nej, den er der. Ja. Okay, det er de små... mærkeligste bounce, vi har her. Har den ikke været nede at ramme endnu, eller hvad? Nej! Jo, der stod i tændet. Tror jeg, hvor jeg døde? Det var lidt siden af igen, eller hvad? Nej. Jeg var stort set på kanten af den. Så hvem siger de spray mere?
tror mig, at Kønne viser. Lololololo, var det Kønne? Kønne, det der gjorde det ikke. Så er det med at join vores Conga Line, Kønne. Yeet! Og flyve formationen her. Jeg kan ikke engang se, hvor launchpad er længere henne. Der er så mange sprays. Det er FPS indtil videre. Lololololo, yeet, go! Sådan. Level 3. Fuck. Okay, det ser problematisk ud, det her. Se det, kan man ikke gå lige der? Kan man lige gennem den der? Jeg tror det ikke. What the fuck? Det er sikkert sådan en, hvor det kun er den ene, der er den rigtige. Okay, den kønne hopper igennem og hoved. Ja. Eat mig. Oh. Jeg klarer den sgu da. Oh, I skal! Kæmpe bait. Det var sgu da nem. Det skulle da easy, at den. Han skulle da anden forsøge. Ej. Kæft, de dårlige var isko. Fuck. Fuck, de dårlige var. Pimse, det finder vi altså ikke i det der. Det er sgu da en joke. Vent til næste løl. Jeg tror ikke, jeg har spørget med pile, for ellers så kunne det være, at jeg lige skulle lave en pile her. Ja, kan vi... Hvor er launchpadet? Jeg kan ikke se det. Ja, Sakke, hvor er launchpadet? Oh nej. Jeg ved ikke, hvor... Der er spredsende. Jo, jeg har ammo her. Og den er jo fucking langt væk. Jeg kan ikke se nogen pile. Det er launchpadet, mate. Det er ikke den vej. Det er faktisk den, det er den her, vi skal efterfølgende, Isko. Ja, jeg er bare videre. Prøv bare at snyde mig. Ja. Åh, oh, fuck mig. Ja, det ser faktisk ikke problematisk ud. Ej, den er faktisk ikke, jeg tror faktisk ikke, den er så slem. Jo, det er den, fordi det er de små firkanter, der kommer ned mod launchpadet. Åh, oh, det er dem, vi havde et helt map af sidst. Ja. Åh, oh, no. Åh, oh, no. Jeg har den. Kønne, jeg har den. Taktik. Jeg klarer den nu. Den er, den er klaret. 42 gange bounce ball. 42 gange, så tror jeg lige, jeg starter lige med at fyre sådan en bouncy ball, siger jeg så. Den er kæmpe klar. Den er... Øj, jeg var på den sidste firkant. Er der store firkanter under de der små nogen? Nej. Okay. Så når jeg gemmer den, så er jeg gemmer. Der er kun sådan et lag. Ololololololololo. Takke, kan du ikke lave nogle pile? Ololololo, kønne. Ej. Yeet, nu går vi sådan her. Kun 34. Kom. Kan man få den til at bounce på dem der? Det er det. Nej, men jeg vil sådan kaste ned af, så hvor meget den. Jeg tror, den fik god fart på den. Nej. Prøv lige at ramme den igen. Lige spoldt. Nej, det er klart. Jo, den bounce op af dem der. Gør den det? Hvem var det? Hey! Det var Bimse. Der. I skal jo. Se, jeg satte en pil, så vidste du, hvor du skulle hen. Så er der popcorn, eller hvad er det her? Nå, nej, det er en slik. Fuck mig. Hvad er det for en til? Det er en slikkepind. Kranning med en lille slikkepind. Ej, så er jeg ikke klar den første forsøg. Selvfølgelig klar den første forsøg. I dagen, hvor jeg ikke klarer noget første forsøg. Let's go. Kønne klar den. Let's go. Du klarede ikke den nemmeste af den første forsøg. Ej, det var svært. Det er lidt sådan en rigtig dobbelt VG-map. Det er lige mig. Det sidste stykke, det ser ud som om man ikke kan klare det, men der skal man bare tro på sig selv. Sådan. Gør jeg, hvad du vil. I skov! Åh! Hvorfor poppede min glider ikke ud? Jeg tror, du ramte loftet. Jeg tror også, vi gør det. Det skete også med mig. All right, today. Det næste level, det ser ondt ud. Ingen gang se, hvad du skovede mig. Hvad sker der her? Den tager jeg lige her, så ikke. Hvad er det, man skal ind og lande på her? Okay, man skal lidt længere ind i midten, sådan. Helt vejen ned hullet der. Den er virkelig lidt let. Har du klaret den nu? Vi er alle sammen døde. Det er nok det nemmeste nogensinde, det her. Okay, der er ikke plads. Der er plads. Isko! Nej. Jeg har ikke klaret den. Er kønne? Nej. Nope. Jeg har den nemlig. Dommer! Der bare ikke er lige anklen, men den var altså lige ved at være der, og Bimse klarede den. Sådan, kønne. Yeet. Fuck. Sådan ikke. Okay, jeg skal have en anden rute. Den der er svær. For helvede, hvad det er, jeg hænger ud over. Dommer, den har jeg, den her. Hvad? Jeg var ud over. Ja, præcis, ikke? Står man der og flyver. Skal du have noget grab? Hmm.
Jeg tror måske, jeg skal en mere til højre, så tror jeg, den bliver nemmere. Det overvejer jeg også, men det gør den ikke. Åh, oh, måske gør den faktisk. Den er lidt højere. Jamen, det er det. Ja, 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 det er lige der, Isco. Og Bimse, han prøvede, og Bimse, han fejlede. Så okay, kom igen, mate! Det er sådan 1000 gange nemmere, den der. Hvad skal man så her? Level 7. Åh, okay. Det er bilevelet. Det er de også. Ikke det igen. Okay, den er faktisk... Min første go var okay. Hvem er der bouncer på dem der? Bouncer man på dem? Bimse, han har en eller anden hack, hvor han bare får lov til at overleve for ting og sager. Men klarede du den rent faktisk? Ja, hvis man lander på stødtingen, så tager man ikke forhold. Okay, jeg lader også det med at lande på stødtingen. Det er en kæmpe vinder at lande på den stødtingen. Du kan bare ramme stødtingen, hoppe i en tank ned, ramme stødtingen, hoppe i en tank. Det er jo ikke fedt. Jeg vil klare den legit. Jeg tager den her legit. Det er legit nok til mig, det her. Jeg tager forhold, lader man på stødet. Det gør jeg en gang. Du skal ramme helt ud på kanten. For så tager den kun stødet, og stødet gør sådan, du bouncer let opad. Ja, jeg tror, jeg skulle også forhold, lader man på kanten. Nej, det er det ikke. Ja, nu har jeg bare lige stillet noget. Wait, what? Nej, det var dumt. Hvad lavede du? Tog du lige? Nej, jeg hoppede på de der pinballs, og han har sat, at der er noget forlæmmes på, men jeg kom til at gå op på kanten først. Og jeg troede, jeg havde ramt kanten. Ja. Og så kommer mit legit run her. Jeg går også hoste efter legit. Ja, vi er ikke sådan nogle hackere her. Lol. Tænk at gøre sådan noget. Isco. Men nu? Oh my god. Det vil være ondt, hvis du blokker den på mig. Ja, det gør det også kun en gang. Fordi jeg klarer den nok ikke igen. Så man får et aflangt hoved ved at kigge ind i dem her. Har du et aflangt hoved i virkeligheden, eller hvad? Nej, nej. Karakter. Ej, ej, ej. Uden at cheat. Uden at cheat, mand. All right, then. Fuck mig. Den klarer ikke af første, eller? Den er pres, den her. Jeg har ikke været igennem lag 1 endnu, så det er fint. Lo. Easy. Åh, så har jeg masser til at spray. Nej. Du får bare selv væk fra os andre. Lo. Så kan jeg jo stoppe ham i at spray. Lo. Isco. Oh, nice call. Nej, du skal ikke lande her. Isco for satan, det er fandme, du har gang i det der. Jeg er meget glad for, at jeg har valgt for at kønne den her gang. Ja, det her det er et sukker level at være stok på. Jeg får Matilda mere og mere på den her. Ja. Ej, jeg har lagt mig lige stille tilbage. Så må vi se. Han er til. Nej. Han er meget hammerende til. Jo, det er også. Det er faktisk ikke så lige snart, man skal bare tage det stille og roligt. Det er faktisk ikke så svært. Jeg har kraftedeme ikke så svært. Jo, den er rigtig svær, men den er sådan... Hvis du bare drejer din skærm lidt til højre, så er du ikke tiltet med. Åh, oh, kønne! Go! Ja. Jeg kunne se den helt over fra den kom. Kalkulere. Kan jeg rejse mig op igen? Level 9. Bimse kommer ikke helt vejen op. Nej! Oh my god. Jeg ramte kønne store. Hvad skal der her? Vi skal muligvis vente lidt. Nej, men hvad sker der her? Nå, man kan bare ikke få lov til at se ned, eller? Du kan se lidt af det, det år du skal igennem. Men det er ikke meget. Hold da kæft. At de videre lige tror der kan. Hopper de det? Fint. Der er sådan lidt under. Nå, okay. Ja, så altså den anden, det er sådan ude, helt ude i venstre hjørne. Måske er der i alle hjørnerne, men jeg så bare helt ude i venstre. Er du svag også? Nej. Yeet machine. Og så... Wait. Okay, det er problematisk det her. Nej, jeg er klar den. Det er altså svært klar. Hvordan kommer I tager helt ud siden der på nummer 3, ikke? Man skal... Jo, jeg tror ikke, er der andre der? Så kan man ikke komme, helt vejen ind. Det er lidt svært. Okay, den er bare ikke kommet igennem endnu. Man skal nå, sådan der. Okay, så skal man hele vejen ind. Ah, der må være en anden vej. Der må være det en anden vej. Der er ikke andre hvide felter i træerne. Der er kun dem. Ima! Nej, jeg kommer ikke tæt på det lovenspatter der. Overhovedet ikke. Jeg er stadig langt til lovenspatter. Ja. Det er stadig det tætteste, jeg har været på. Ja, yeah. Ja, yeah, det, ja, yeah. Nej.
Jeg tror, det bliver nej herfra. Der er ikke noget modstand på det. Den første snak, jeg møder modstand okay. på, så siger han bare, det bliver nej herfra. Jamen, nu lander jeg ind i midten af træerne, hvis ingen af jer, der har gjort det. Ja. Jeg tror også, det virker, ikke? Okay, der kan jeg så ikke engang komme helt ind. Jeg tror ikke, man skal ind i midten af træerne. Ja, ja, okay, det er muligt. Åh, oh, lad mig kysse det launchpad, altså. Hvordan kommer det ind? Jamen, det gør det heller ikke helt. Jamen, hvem skal gøre? Ja, man skal... Altså, sådan helt ud den firkant der, der skal du bare lande helt inden i den, agtig. Ej, okay, dummer. Der kan du også ikke dræbe mig. Jeg er 100% inde i den hvide firkant. Og det havde faktisk været det perfekte hop, det der. Fucking L-mate. Åh! Get absolutely cheated! Hvad nu? Åh, jeg ramte siden af Nordfeldt og tog noget damage, og jeg er 100% tilfreds med det. Okay, jeg stopper. Den klarer jeg på ingen måde, den der. Åh, kunne du bare lige ved at lave det samme, som jeg gjorde? Der er den. Åh, ja, I skulle lave os hacket! Nej, lav... Wow. How you hack? Åh, oh, den var close. Oh my god. Den var close, hvad der hækket der. Åh, lololol. Ja, kønne. Good loss hækket. Jeg kunne se det der, det var en cheater leader. Level 10. Det er forhåbentlig en sysen. Hvor fanden er Bimsen? Altså, jeg skulle bare lige prøve den, så kan man tage first try den. Den er ikke svær. Jeg viser dig ikke, jeg siger den. Det er den nemmeste i hele verden. Ej, den sidste bjælke er så irriterende. Ja. Ja. Jeg blev stuck mellem to bjælker i starten, så det var ikke så fedt. Men det er godt til thumbnails, Pimse, så det er... Okay. Ej, ej. Det er faktisk lucky landing of dropper maps, det vi kigger på lige her. Det er det simpelthen. Okay. Ja. Hænger! Den landte jeg på. Jeg så jeg landte. Så jeg andet jeg landte. Jeg er ret sikker på at lande den der. Congratulations and celebrations. Du skal tweet ham om hvor lang tid det tog sig. Prøv at jeg har ingen af mig når det tog alt for lang tid tror jeg. Og så kan man gå ud og spectate, det kunne man ikke på det andet map, det er nice. Ja. Men kan vi så, kan vi endgame og se hvem vores score var? Fuck. Gør det. Endgame. Fuck. Ja ja ja, knockdown. Yes, 63 gange, mate! Så er der 100, let's go! Og Isco og Kønne, altså close race. Ja. Men jeg vandt over Isco, så det er fantastisk. Det I skal vide, det er nu, vi har nået på plus 500, så. Okay. Jeg tror, vi var over det.